Men der er også den anden del af det, og det kan jeg faktisk godt lide at tænke på, det er at skrive eller dokumentere, producere en dokumentar om at få noget ud af sine gamle dage, hvis man så for helvede bare har et manuskript eller en idé, ikke en manuskript, det er jo bare det, jeg sådan går og tænker på nu, men mere en, har et projekt, som Michael Appel, han sagde til mig forleden dag, da vi sad i C-huset her i Nykøbing Falster, at han kunne godt tænke sig at blive ekspert i Kina. Og det er jo et projekt, der er lige så asiatisk stort, som Kina er i sig selv. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på Tom Kristensen, der engang var i Kina, som også H.C. Andersen, hvis nok også var engang. Og Tom Kristensen, han skrev bare, mens han sad og kiggede på en bille, at den bille var asiatisk i sin vælde. Den sætning har jeg brugt mange gange. Det er en god sætning, og det er jo så der, hvor mine sætninger så nu skal udmønte sig i den film og en dokumentar, en podcast, en videopodcast, eller hvad vi nu finder ud af. Men jeg er nu, så hermed er der premiere på den dokumentar, som handler om gamle mennesker, der kan bruge de sidste 20 år, efter I er blevet pensionister, til at få noget sjovt ud af det. Og det er meningen, at de her ord og de her optagelser skal bruges til at få det lige så sjovt, som jeg har det.